Jeg er gået ind på et genbrugscentral her i Udrehånd Tejning. Jeg fik et spørgsmål på nettet her for den dag, om man i Udrehånd Tejning kan sælge sine gamle ting og sager. Papir og pap, flasker, aluminium, jern og alle mulige ting. Og derfor er jeg gået ind her på et sted her, hvor vi har en masse genbrugs flasker. Igen flasker, aluminium. Og vi har forskellige, her vi har putjagtgarn. Så var det kaffe. Kom med pump på. Kom med putjagtgarn her på. Tak, tak. Ja, det er sådan i bunge, sådan i bunge. Han har her en vægt, hvor han vil se. Kong eller ikke, hop, men i kong. Kong eller ikke. Jeg bruger aluminium, hop. Aluminium. Her har vi aluminium, som vi læser på en lastbil. Åh, oh, bare nej. Afkrav, lung lom. Ja. Nej. Her har de en lastbil, som jeg varmer på, og hvor de så sælger videre herfra. Lap de ned, der går sunker. Kap. Der går til tage, går bare sammen med recycle mig. Kap, og det er jægt og fedt. Jægt og fedt. De ned. Kap, der går jægt og fedt. Jeg er benzin. Han bruger det sted her til, at folk fra Udåren kommer og sælger varerne her. Og man kan se her, de læser jo aluminiums dåser, og der var jern, der var kover, der er forskellige ting, som han står her og vejer og skriver på sin blog, hvad de forskellige ting de vejer. Han har en vægt herinde under, som man kan se, og bilen her står på 21 kilo aluminium, lige sit vægt kilo, hallo, der går. Kører han videre, stille og roligt. Hele området her er en genbrugscentral i Udrehånd Tejning. Det ligner jo selvfølgelig også en genbrugscentral, kan man sige. Men ideen bag det her er helt ligesom i Danmark. Mønnen til Danmark lavede lapkonge, det er jeg bare lavet, kører bare recycle. Og der går tam kong mig, nej. Der er dog en gæb gone. Hejgården, jægården, mi lege kranlåndgården. Der er forskellige, altså først skal man lige drikke en øl, afleverer sin dåse i en skraldespand, kommer ind og henter den fra skraldespand, sælger en pose på 5 kilo, 10 kilo til ham her. Han samler op, så han har en lastbil fyldt, og så kører han det via til opsamling og til salg. Og det er det. Det er hans virksomhed her. Okay. Pum kop kun mark. Det er Chai Velak og Pum. Hej, Pum du. Hej, jeg er ikke. Gæb, jeg er ikke. Lukker. Pum kop kun mark. Så var det klar.